I den her video, der vil jeg vise, hvordan man ved hjælp af en lup kan finde ud af, hvad det er for en trykmetode, der har trykt et bestemt tryk. Her har jeg for eksempel to emballager. Det kunne have været hvad som helst, men nu har jeg lige fundet de her to emballager frem. Og så er ideen, at man med en god lup sætter på og kigger ned, hvordan trykket ser ud. Jeg har for det her tilfælde skyld taget en digital mikroskop, så det er jo lidt nemmere for mig. Men jeg sætter den på her. Og du vil over til venstre, der vil du kunne se, at den her blå tekst, når man ser teksten, som den er her, så ser den jo ganske normal ud, som den plejer at se ud, når man ser på den med de blotte øje. Men sætter vi en lup på, for eksempel her, eller i det her tilfælde med et digitalt mikroskop, så vil du kunne se over til venstre, at teksten faktisk er lavet af en masse små prikker eller punkter. Det kunne enten være rasterpunkter, eller det kunne være fra noget, der hedder dybtryk. Nu er det her trykt i blå farve, så det kunne jo godt være rester, så vi må prøve at se, om vi kan finde et sted, hvor der er tryk med for eksempel sort farve på hvid baggrund. Det er altid et godt sted at starte. En stregkode, den plejer normalt kun at være trykt i én farve. Så hvis vi lige sætter på her og ser, så ser vi faktisk også, at kanterne på de her streger i stregkoden, de er prikket. Og de prikker, de kommer fra dybtrykkets gravering af trykcylinderen. Så det er helt sikkert trykt i dybtryk, det her. Hvis vi så tager en anden emballage, det kunne være denne her. Så er det trykt på noget sølvfolie. Og det er trykt i sort og i blåt. Der kan vi sætte på her. Der er det lidt svært at se, folien den er ridset. Så hvis vi langsomt glider ud her, så kan vi se noget negativ tekst. Der er sådan en dobbeltkant. Hvis vi nu går helt ud her, der er sådan en identifikationsnummer, som du måske kan se her. Det skulle kun være trykt i én farve, for eksempel i sort. Det prøver vi lige at kigge på. Sætter lupen på, kigger, og så vil du kunne se, at det nummer, der er trykt, det har en dobbeltkant. Faktisk kan man se, at farven, der skulle have ligget inde i tallet, er skubbet ud i kanten, så det ligger derude og giver en kraftig kant. Og det er et typisk tegn på, at det her det er trykt i flexotryk. Fordi i flexotryk har man det, der hedder en kvetsrand. Så kan vi jo sådan for sjov skyld lige prøve at tage Pantone-viften her. Det er jo også en tryksag. Og kigge på teksten på sådan en. Der er for eksempel en tekst hernede. Sætter lupen på. Kigger igennem den. Og for nemhedens skyld tager jeg lige den her. Og sætter på. Bum. Så kan I se, at der er en baggrundsfarve. Det består af nogle rasterpunkter. Men den sorte tekst, den ser rimelig pæn ud. Der er hverken dobbeltkant eller prikker eller noget som helst. Så det kunne være offset. Vi kan lige prøve at gå ind og se på noget andet tekst, der er herinde. Selvom du vil kunne se, at der er lidt ujævn kant her, så kan det sagtens skyldes, at mikroskopet er så kraftigt, at det ja, forstørrer også små ujævnheder. Hvad med sådan en tekst, der er midt under en farve her? Den har en rimelig skarp kant, så det er altså trykt i offset. Og hvad med selve farven? Der er i hvert fald ikke noget rester i. Så det er bare trykt i en selvstændig pantonefarve. Hvorimod her på forsiden er farverne trykt med rester sammentryk, så det er garanteret smyktryk. Godt, det var sådan et lille eksempel. Nu har jeg en fordel i at have et digitalt mikroskop, men det samme kan faktisk gøres ved hjælp af en rimelig god lup. Så vil du også kunne sætte den på her og kigge igennem og se, om den har en dobbeltkant eller ej. Det er ikke nemt med et webkamera, men med det blotte øje vil du kunne gøre det.